Jeg skal forsøge at prate så sagte som muligt, så I kan forstå, hvad det er, jeg siger. Mit navn er Stefan Katzer, og jeg er VD for Bolaget, og skal forsøge at give jer en tilbageblik på, hvad det er, som er hent under 2014, og så også se fremad på det, som vi rent faktisk gør i Bolaget, som det gørs just nu. Perfekt. Som I ved, så har, og som også Lars Johan Jernheimer sagde, så har 2014 været et forfærdeligt år for Bolaget. Jeg har aldrig været ydern for nogle ting, som har været så dårligt, som det har været for NIU under 2014. Under hele året har Bolaget været under et stort pres på at levere de cifrene, som de skulle levere. Og det har selvfølgelig gjort, at man under 2 gange på året har måttet nedjustere sin prognose i forhold til det, som man havde sagt, man ville levere på 2014. Det vil sige, gik fra 950 til 850 og så til 700 millioner svenske kroner ud af 2014. Alt det skabte selvfølgelig kaoslignende tilstanden til at bøje med i medierne, som tog op de her ting, som hentede ind om Bolaget. Der var en række røster, som berettede om, hvordan Bolaget har været styret. Og det er klart, at det har selvfølgelig gjort, at børsen 2 gange under tiden har måttet handelsstoppe i NIUs aktie. Og på grund af, at medierne har berettet om, at bankerne vil erklære NIU konkurs, og også at styrelsen ville afhoppe fra deres ansvar som bestyrelsesmedlemmer i Bolaget. Alt det begyndte at sætte spekulationer i gang på børsen, og det var derfor, at børsen handelsstoppede vores aktie under 2 gange. Det som selvfølgelig er det sæmste, det er 2 årsager. Det er selvfølgelig alle ni aktieejere, som har tabt rigtig mye under 2014, og det er jo på ingen sæt rigtig bra. Det er rigtig hemsk, må jeg sige. Men det er også det har dræbt Bolaget under den her meget tunge høst, hvor, som Lars Johan sagde, 4.000 artikler, som har været skrevet om Bolaget, har ikke været de bedste artiklerne, og det har rent faktisk gjort, at motivationen, det at man tykker om at jobbe for et bolag som NIU, har været rigtig, rigtig hemsk. Folk har under konkurshuten rendt rundt på Bolaget og grådet. Journalister har stået i receptionen og stillet op i mikrofoner på vores personale og frugget dem, hvad de tykker om at jobbe for et bolag, som er på vej til at gå konkurs. Og det er klart, sådan nogle sorger, det henter mygge på personalen, som jo altid har været nøjde med at være tilfredse med at jobbe for et bolag, som NIU er, som er et stærkt og et rigtig godt brand. Vi kunne også se, at under høsten at vi blev dræbt på samme tidspunkt af vores kunder, som endte ture. De var redde for at gå ind og gøre aftaler med Bolaget. Det er som om Bolaget vil gå konkurs, så vidste man ikke, om man ville få den ydelse, som man havde betalt for, om man ville få den leveret. Og det gjorde jo, at under specielt Q4, at hele Bolagets forsäljning, den tabte mygge, men kom heldigvis tilbage, som vi også har pratet om tidligere, under december, men endte på samme niveau, som vi havde håbet på. De 2 sorgerne er vi jo selvfølgelig rigtig ærgerlige og tykker ikke så bra om, og derfor har vi jo selvfølgelig gjort alt, hvad vi kan for at sikkerstille, at det ikke kommer og henter igen. Vi har under 2014 på alt det negative lært utrolig mye om, hvordan man skal tage vare på sit bolag, og det er det, som vi kommer at jobbe med under hele 2015 og fremad. Under 2014 har vi også gjort ting, som er bra for Bolaget, vil jeg sige. Vi har lavet en helt ny makeover af vores site, og primært på NIU SE, men også de andre siterne i de andre lænderne, som har gjort, at anvendernøglen er gået op, og det betyder også, at det at anvende NIU sider
igen er blevet attraktivt i forhold til de ændringerne, som vi gjorde i børjen af 2014. Vi kunne se, at vi begyndte at få tilvækst på mobil, på det, som er vigtigt for vores kunder. Andelen af klik til deres annoncer var også på en vækst fra 31% til 39%. Og det er det, som er utrolig vigtigt for dem, som køber annoncer for Bologget, at det er det tecken, de kommer at se. Og det er det, som hele forsäljningen har fokus på i dagslæget og hver dag. Vi har gjort partnerskab med en ekstern leverandør, og for første gang i Neos historie har vi haft set en implementering af et partnerskab på 3 måneder, og som har været op at køre, og allerede i dag har mere end 600.000 nedladninger med navigationen, som jeg håber, at de fleste af jer, som sitter her, også bruger i dagligdagen. Det her det er også Neos første aktivitet mod anvendere, hvor vi begynder at ligesom tage penge på den app, som man lader ned på sin telefon, sådan så hvis man åker til Danmark, så kan man lade ned kortet der, og så begynder man at tjene penge på det også for Bologget. Vi har også licensering af vores søgeplatform til andre lænder. Det er også hent under 2014. Og så har vi på grund af alt det, som er hent under 2014, også iværksat aktiviteter, som skulle sikkerstille, at det her aldrig kommer og henter igen. Vi har haft rigtig bra talk i forsäljningen, fordi det er forsäljningen, vi i Bologget lever af, og det er også forsäljningen, som hver dag skal levere de resultaterne, som gør både aktieejerne, men også os som ledelse glade i forhold til det, som vi har sat op som målsætning. På min venstre side, på jeres højre side, der kan I se, hvor vi i dag mætter vores forsäljning. Og det er sådan, og det vil jeg gerne have lov til at bruge bare 10-15 sekunder på, men det er sådan, at hver dag, der træffes alle sælgerne med deres chefer hver morgen klokken 8, og så går de igennem salgscifrene for dagen, og det skriver de ind på den her skærm. Så mødes de igen klokken 12, hvor de følger op på, har vi gjort det, som vi har sagt, vi vil gøre, og igen klokken 15, så gør man det en gang til for at se, er vi på ret hold, eller skal vi stegne kvar og jobbe i håb det sidste, sådan så at vi lemner dagen tilbage med det, som vi har sagt, vi skal gøre. Så hver salgschef og hver medarbejder kan sidde og titte på i real time, hvor forsäljningen den rent faktisk går for dem. Og jeg kan sidde og titte på hele forsäljningen for Norge, Sverige, Danmark og Polen, og se, hvor forsäljningen den rent faktisk går mere eller mindre real time i dag. Det er en af de nye sokkerne, som vi har sat i hop, for netop at sikkerstille, at vi har mye mere kul på de cifrene, som forsäljningen i dag skal levere på. En anden ting er selvfølgelig også, at vi fortsat har fokus på at levere besparelser på vores kernevirksomhed. Vi har været ytter titter på alle vores urter, og der hvor vi har vores lokaler eller adresser, som man siger, og der har vi stængt ned på dem, som vi ikke ser har en fremtid for os i fremtiden, som sagt. Og det, som er vigtigt for Bologget her under 2015, det bliver endnu mere fokus på lønsomhed, det bliver endnu mere fokus på stabilitet, og så bliver det fokus på at eksekvere på de cifrene og på de sokkerne, som vi aftaler, at vi skal gøre hver evig eneste dag. Som I ved, så leverede vi endte det bedste resultat for 2014. Multiscreen tilsammen var nede med 8%, hvilket selvfølgelig ikke er bra, men det havde de her forudsætninger, som jeg pratede om tidligere. Og som Lars Johan også så står en stor del af vores annonceindtægter i dag for den digitale andel op på 88%. Og på højre side kan I se, hvor det fordeler sig over de produkterne, som vi i dag har fokus på. Det, som jeg tykker er vigtigt at sige, det er også, at mobilsøg det øgede med 39% under 2014. Ikke at det var fantastisk bra, men det var en øgning, som jo er ensbetydende med, at vi gør ret sokker, men vi kan sagtens gøre tingene bedre. Vores kampagneprodukter de øgede med 22%, og så var vi desværre nede med vores desktop med 19%, og det er det, som selvfølgelig også har gjort, at vi blev drabbet mye hårdt under 14.
Denne her negative trend håber jeg jo selvfølgelig ikke kommer at fortsætte. Og derfor tilsammen med ledelsen vil jeg jo selvfølgelig gøre alt, hvad jeg kan for at sikkerstille, at vi kommer til at være fokuseret hver dag på de cifrene, som vi skal levere, og de aktiviteterne, som vi gemensamt har aftalt, at vi skal have fokus på. Vi har været under de sidste årene, og også i 2014 har vi været dygtige til at forsøge at spare på kostsiden, og vi har under 2010 til i dag sparet mere end 2 milliarder svenske kroner, og i 2014 leverede vi en besparelse på 400 millioner svenske kroner. Og det er klart, det er nogle af de saker, som vi bliver ved med at titte på, for hele tiden at skabe en effektiv organisation og et effektivt bolag, som er klar til at levere også på de fremtidige aktiviteterne, som vi skal gøre. Man kan sige, at vores EBITDA mere eller mindre ligger i kap med, hvad den har været tidligere. Den er nede på 21%. Det er vi heller ikke nøjde med. Vi ved, at nogle af vores bedste peers i markederne, de ligger på 25-26%, og det er også det, som vi har fokus på at komme tilbage til, når vi engang har fået stabiliteten tilbage inden bolaget. De næste 3 slides, tykker jeg er vigtige, fordi det er det, der ligesom skal berette, hvor vi ser bolagets fremtid. Og den her slide skal ikke gå igennem i detalje, men den viser, at det digitale marked er i vækst, og andelen af det mediemarked, man ser, der er storlæggen på det digitale marked, den største, og det er den, som stiger hele tiden. Og det er her, Eniro har sin position, som I kan se på højre side af præsentationen. Alle de linderne og alle de markeder, som vi befinder os på, de er i positiv vækst, og det er det, der skal skabe vores tro på, at vi kan gøre det her til et bolag, som også har en fremtid, også under de næste mange år. Og vi tror på, at vi har det fundament, der skal til for netop at gøre de saker, som skal til, for at løfte os derhen, hvor vi skal være. Næste slide, den viser helt klart, at vi har nogle styrker, som er til at bygge videre på. Vi har et fundament, som er rigtig, rigtig stærkt. Vi har 250.000 betalende kunder, som hver eneste dag betaler for at være på Eniro sider. Vi har cirka 8 millioner unikke besøgende til vores sider hver vecka, og vi har 1.300 sælgere, som er vores allervigtigste asset i forholdene til at skabe den her fokus på vores produkter yde mod vores annoncører. Det, som er vores fordel med de her 1.300 sælgere, det er jo selvfølgelig, at vi kan gå ud og prate med vores kunder i de segmenter, hvor at de ikke helt har kul på, hvordan man skal jobbe med digitale medier og sådan. Og det er her, vi skal gå ind og tage vores trusted advisor, altså den her med, at vi er dem, som ved, hvad vi prater om, og vi skal kunne levere til dem den annonce, den pakke, som kunden har behov for at være relevant for sine anvendere eller for sine kunder. En anden mycket vigtig del, det er selvfølgelig også, at vores varemærkesenderdom ligger på niveau i de nordiske lænderne, på niveau med McDonald's. Det er utrolig stærke brands, som vi har, og det er jo klart, at under høstens kaos og alt det, som henter i medierne, så får bolaget selvfølgelig en masse udfordringer. Men bolaget ligger rigtig højt på varemærkesenderdom, og i de markederne, som vi ligger, der ligger vi på en position nummer 1, og det gør jo også, at bolaget har et rigtig bra fundament at bygge videre på. Det, som jeg tykker er vigtigt, udover det, jeg har sagt på den her slide, det er vores markedsandel på de lænderne, som vi titter ind i. Den ligger forholdsvis lågt. Og det her, jeg ser mulighederne for, at når vi begynder at jobbe med de sorgerne, som vi skal, så burde vi kunne løfte os til at blive bredere og mere relevante for vores kunder, og tilsammen med vores anvendere, som jo selvfølgelig er det vigtigste. For at kunne få lov til at fortsætte den her udvikling af bolaget, så mødtes vi nogle af os for 2 vejer siden, hvor at ni stemte ja til en kapitalindsprøjtning, emission for bolaget, og her har jeg forsøgt at rigte lidt op på, hvad er det, som rent faktisk er hent og kommer at hente
og det er, at vi har været yde at lave en garanteret foretrædelsesemission, som kommer at ligge på 458 millioner svenske kroner, og så har vi en placeret konvertibel med 500 millioner svenske kroner. Alt det giver i storlæggen 933 millioner kroner til Bolåget, som Bolåget kan jobbe med. Men aftalen med bankkonsortiet, det er, at de skal have de 650 til betaling af en indgangsamortering, og så går de 200 millioner til Bolåget for at jobbe med vores fremtidige strategi og de saker, som vi har fokus på i DORG. Så det betyder samtidig også, at låneaftalen med bankerne er forlængt frem til 2018, og med en lægre amorteringstakt under de næste mange år, som også betyder, at Bolåget kan fokusere på sin forretning og ikke på så mye andet. Når vi tittar på vores strategi inden Bolåget, så er det klart, at vi har 3 områder, som vi tykker er utrolig vigtige at have fokus på. Det er jo selvfølgelig at forstærke vores position på lokal søg, og det er at skabe den bedste oplevelse for vores anvendere og selvfølgelig også for vores kunder. Og i tillæg med det, og det er her, hvor vi begynder at fokusere endnu mere, det er, at vi skal komplementere med tjenester, som bygger op omkring vores kunder og vores anvendere på et sådan sæt, at vi bliver endnu mere interessante og relevante for både anvendere og også vores kunder. Og så helt ude til højre, jamen så skal vi blive ved med at have fokus på vores printforretning, på vores voice-forretning, som går rigtig, rigtig bra, selvom det er i en faldende forretning, og blive ved med at have det rigtige fokus på det. Hvis jeg skal give jer et snabt blik på, hvad det betyder på hver af de 3 områderne, jamen så betyder det, at vi har delt vores område op i et anvenderfokus og i et kundefokus, som I også kunne se ytte på da I kom ind. Og det er sådan set det, der er det allervigtigste for Bolåget, det er at have et klart syn på, hvor vi skal jobbe med vores anvendere, men også og hvor vi skal jobbe med vores kunder. Og der kommer vi til at lave en mængde aktiviteter under 15 og også selvfølgelig i 16, der skal være med til at sikkerstille, at vi er det mest relevante tiltag for de anvendere og kunder, som vi jobber med. På det, som hedder komplementerende tjenester, så har vi primært handler det om løsninger, hvor vi paketerer ting og sikkerstiller, at vi leverer relevante tjenester til vores kunder, men også til vores anvendere, så vi sikkerstiller, at de kommer tilbage til vores sider igen. Når vi prøver om at have 8 millioner unikke besøgende anvendere på vores sider hver vække, så vil vi gerne have, at den cifre, den skal vækste. Og når den vækster, begynder det også at betyde, at kunderne får mere værde for de annoncer, som de rent faktisk leverer. Så derfor et stenhårdt fokus på vores anvendere, således at det også kan give vores fokus på kunderne efter 8. På printen, som jeg sagde, så er det at fortsætte den her meget tydelige, afskilte organisering på print og voice, fordi vi ved, at når vi har et indskilt fokus på de 2 områder, så leverer vi også bedre, end hvis vi tager det helt ind i Bolåget. Så det fortsætter vi med, og de leverer i 2014 egentlig plan, kan man sige. Når vi prøver alt det her, så er der en ting, som selvfølgelig er vigtigt, og det er nogle af de saker, som når jeg titter på det, at jeg ikke tykker, vi har været særskilt bra på i 2014 eller tilbage. Vi mætter jo hver eneste dag, hvad det er, vores kunder får ydt og deres annoncering, når de går ind på Bolåget. Så når en kunde betaler 10.000 svenske kroner for at have en annonce på Bolågets side, så skal han selvfølgelig også vide, om han får det værde, han betaler for. Der har vi jo hver eneste måned, kigger vi ud en effektrapport, som dokumenterer og beviser, at kunden rent faktisk får et værde af det, som han betaler for. Og som I så indledningsvis, så det her klik til vores kunders hjemmeside gik fra 31 til 39. Når den vækster, betyder det, at de får endnu mere nøjde kunder i Bolåget. Og det her, det skal vi have endnu mere fokus på i forsælgningen, fordi hver gang, når vi prøver effekt på vores samtale med kunderne, så vækster deres omsætning til os, og de bliver også mere glade kunder fremad. Og her kommer vi til at jobbe med at lave mobile apps, hvor kunderne selv kan gå ind og titte på,
mycket har jeg fået i dag, og har jeg fået vækst i forhold til i går. Det er det, som kunderne efterspørger, og det kommer vi selvfølgelig også til at levere på. Vi har forsøgt at gøre sådan lidt et eksperiment på, hvad er det egentlig, at Bolåket kommer til at se ud om 2, 3, 4 år. Og nu kommer der et bild, og så kommer der en stemme, som på svensk, det er en mig, som kommer og prater nu, men som på svensk beretter lidt om, hur man ser en anvender i fremtiden. Og den tykker I skal lytte på, fordi den er utrolig inspirerende i forhold til, at man kan se rent faktisk, at vores produkter, som vi både har i dagslæget, men også som vi kommer at have, kommer til at være rigtig relevante for vores anvendere, og kommer til at skabe den her interesse for at anvende bolagets produkter. I morse när jag satte på telefonen fick jag ett meddelande från Eniro-appen om bilköer på väg till jobbet och tips på alternativa vägar med både bil- och kollektivtrafik. Eniros väderprognos visade på kraftiga lokala skurar. Det var antagligen förklaringen till köerna. På jobbet kom jag på att jag måste köpa ett par nya fotbollsskor till min dotters födelsedag. Via Eniro-appen fick jag upp alla köpställen på vägen mellan jobbet och hemma. Jag fick också prisjämförelser, användarrekommendationer, öppettider och webbadresser. Jag valde en affär som hade ett specialerbjudande för Eniro-användare. Hade jag planerat bättre hade jag kunnat beställa dem direkt i appen, men jag behövde dem på en gång, så jag valde vägbeskrivning istället. Min dotter fick välja restaurang där vi skulle fira hennes födelsedag. Vi sökte upp hennes favoritrestaurang och bokade bord via Eniro-appen. På väg hem efter en härlig middag fick jag en pushnotis via appen från glassstället vi just gick förbi. 2 för priset av en. Vi kunde inte motstå det. Det är trots allt bara hennes födelsedag en gång om året. Sammantaget gör Eniros app mitt liv enklare. Jag älskar appar som är användarvänliga utan krångel och som inte stör min integritet, utan bara pushar budskap som jag prenumererar på och som är relevanta för mig. Jag ser verkligen fram emot att se vad Eniros nästa uppdatering ger för nya funktioner. Så det er jo bare et snapbild på, hur det ser ud. Mange af de her ting kan vi allerede i dag, og det kommer vi selvfølgelig til at sprede det budskab, når vi begynder at blive bedre og bedre på at levere de tjenesterne, som I lytter på just nu. En anden vigtig sorg for et bolag af vores storlæg, det er jo selvfølgelig at jobbe med kulturen. Og som jeg sagde indledningsvis, så har vi jo selvfølgelig under høsten og stadigvæk været drabbet af ligesom at få skabt den her motivation for at sikkerstille, at vores medarbejdere tykker om og jobber for et bolag som Eniro, når det har været under så stor pres, som det har været på høstens tidspunkt. Og det er nogle af de sorgerne, som jeg personligt tilsammen med ledelsen kommer at gøre endnu mere for netop at sikkerstille, at vi kan få genskabt den her motivation, fordi vi har fantastiske bra produkter. Vi har de her 250.000 kunder, som hver dag køber produkter for bolaget. Så nu skal vi børge og sikkerstille, at de, som kommer på job hver dag, de også tykker om, at det er fantastisk at få jobber i det her bolag. Og det stiller selvfølgelig store krav til mig, at være synlig og være transparent, og sikkerstille, at vi tror på det, som vi gør. Og det kommer vi selvfølgelig til at fokusere endnu mere på fremover. Vi er jo et bolag, som har mange muligheder for personer, som kommer uden udbildning eller kommer med stor udbildning. Så vi har rent faktisk mulighederne at skabe et godt fundament for en karrierevæg i det bolag som Eniro. Og det håber vi selvfølgelig, vi kan være med til at gøre med det, som vi prater om her. Men der skal ikke være nogen tvivl om, at jobbe for et bolag som Eniro, det kræver også, at man er parat, og man har den rigtige attitude, og man vil de ting, som vi siger, man skal, for at kunne være med på den rejse, som vi skal på, for at få løftet bolaget tilbage til der, hvor det hører til. En anden og også næstsidste vigtig ting, det er jo, at vi jo gerne vil have, at vi er et ansvarsfuldt foretagende. Vi jobber jo med utrolig mange samarbejdspartnere, som jo meget gerne skulle have en meget stærk fortroende på det, som bolaget gør. Vi har, som jeg siger på venstre siden, der har vi jo fokus på hele tiden at sikkerstille, at vi gør dem ret sorger. Og i 2014 kom vi ud med lækre rejseomkostninger, fordi vi begynder at bruge videokonferencer, telefoner,
med hele 5% lækre end det, som var året før. Og det fokus kommer vi at blive ved med at have inden Bologget. Man skal også tænke på, som jeg sagde forut, for mange nye unge mennesker, så er deres første job kanskje et job hos Eniro. Og derfor har vi også et stort ansvar for at sikkerstille, at vi kommer at levere på de ting, som vi sagde, vi vil. Og det vil sige, at når man jobber for Eniro, så ved man, at det er et bolag, som skytter om på tingene, og som har ordninger og regler i det, som de gør. Jeg tykker, det er vigtigt også at sige her, inden det for, at vi skal portre kønskvotienter, men at vi er et bolag, som har flere kvinder end mænd. Det tykker jeg er rigtig bra, og det viser også, at der er rigtig mange kvinder, som rent faktisk tykker om at jobbe for bolaget. Og så tror jeg, at efter i dag, så bliver ændringen i styrelsen også lidt mere 50-50 på kønsfordelingen af mænd og kvinder i det her. Hvad betyder så alt det, som jeg har sagt nu? Jamen det betyder jo, at vi skal stabilisere virksomheden på et sådan sæt, at vi begynder at levere det, som vi har sagt, vi gerne vil levere. Og det betyder også, at vores guiding for 2015, den holder vi ved. Det kommer vi ikke til at ændre på. Og det er, som I kan se, det er i niveau med EBITDA'en for 2014. Men tilsammen med det, så skal vi blive ved med at øge antallet af anvendere. Vi skal øge antallet af, at de kommer tilbage med at have mere relevante tjenester, som I kunne lytte på den indtaling, som I hørte forud. Vi skal have vores kundenøjdhed op på et mycket højere niveau med at skabe den her bedre effekt, så de rent faktisk forstår, at de får det, som de betaler for. Og så begynder vi nu at få organisationen på plads. VD'en for Danmark der børger det i 1. marts, 1. april eller 1. maj, der børger den nye VD på Sverige-kontoret. Og så forhåbningsvis inden for de næste 14 dage, så har vi også stængt den på VD'en i Norge, som pågår just nu. Og så bliver det, som jeg sagde forut, det er fokus på lønsomhed, skabe stabiliteten, sådan så vores medarbejdere tror på det, vi gør, og så skal vi eksekvere på de sorgerne, som vi aftaler, at vi skal eksekvere på. Det var det, jeg havde at berette. Tak så mycket, Stefan.